sammen flyver vi afsted. Ja, FCA. Hej, Brugs. Du er lige at spille betang. Hvordan gik det? Jørgen. Skarum. Det lyder som i vand. Okay. Men har de opholdt dig nede? Hvad? Indtil videre? Ej, men jeg kan ikke blive ved med at svare på tyrkisk, jo. Totalt. Totalt. Jeg hørte, du kan sådan... Det er jo sådan en parodi af Kim Larsen. Er det noget, vi må se? Det skal jeg sige dig, min dreng. Det var i 1949, eller cirka deromkring. For at skære det ud i pap for dig, min dreng, så var det 1949, eller cirka deromkring. Det var godt at se. Har du flere sjove indslag, du kan lave? Har du flere impressioner, du kan lave af folk? Det bliver, når jeg har spist en kæmpe hakkebøf med bløde løg. Det var også så Kim Larsen igen, kan man sige. Men det er jo først efter, jeg har spist den hakkebøf med bløde løg. Det var godt, den der. Nej. Hvad har du det med, at... Hvad har du det med, at det kalder Ruben Søltoft med det hår der? Er det noget, der rammer dig, sådan noget, der støder dig? Nej, Ruben er en flot fyr. Måske lidt for meget en gang imellem, men flot fyr og flotte krøller. Så det er jeg jo egentlig glad for. Er du nu stoppet på gaden? Nej. Ej, og slet ikke. Så er jeg nok ikke så flot en fyr, som du går tror. Så ligner jeg ham måske bare ikke så meget, som folk tror. Det er også en mulighed. Godt svaret, når man siger det. Det vil sige bare rundt af, at Knudsen for tredje gang har undgået at ramme pladen. Han er ikke helt af vores sted. Det er helt umuligt. Ej, nej. Vi får to øl om dagen. Tørst i alle øjne. Hvad fanden er det? Åh, kæft, mand.